Okay, da er pæsen med gulvet. Der er... Der er salt og peber i. Bål eller resten i håret. Ej, bare lige lidt. Fuck, du er så klar. Jeg er i tvivl om det. Vi skal ud og se på dyr. Nu. Min mor siger, at jeg ikke må spise Nutella, men jeg siger bare om. Oh.